Kommer du til audition? Audition? Ja, altså audition til årets puttemiddag. Frida? Frida, du er smuk. Du er smuk, Frida. Fuck, du er smuk. Kan I lære noget fucking larm? Velkommen til Rosenholm! Jeg er så teknisk, at jeg kører et andet gas og skeptisk. Men jeg tror ikke på sandheden med elektrisk. Ikke det der guldputte er så mega nedgørende. Hvorfor? Fordi det bare handler om, at 3.G-drengene skal score nogle smukke putter. Det er din kvindelige ret at få noget pik. Vi skal køre dem rundt i manegene, og det bliver pisse sjovt. Wow. Så er det dig. Det har du aldrig drømme om. Shit, hun er hård. Det der Frida, hun er sgu da ret dejlig. Arh, hun er virkelig dejlig. Dips på Frida. Du kan ikke kalde dips på alle, Mathias. Så sletter jeg de andre. Kun på Frida nu. Hvad foregår der? Hvad mener du? Ja, hvad foregår der med Emil? Ikke noget, ja. Ej, vent lige. Du bliver blacklistet på hele skolen, hvis folk finder ud af det her. Du skulle videre ud på din vej. Du skulle hellere blive her hos mig. Tiden føles lang, vær for sig. Du skulle hellere blive her hos mig. Fuck. Ja, fuck. Fuck noget fuck. Ja, fuck noget fuck. Mig, mig, ja.